Goddag, mit navn er Kieran Anthony, og jeg er regional vicepræsident i ASN. Jeg er ikke ansat af ASN. Mange, der bliver præsenteret for ASN for første gang og intet kender til network marketing, kalder desværre ASN for et såkaldt pyramideselskab. Jeg vil gerne vise dig, hvad forskellen er på reelt network marketing og de såkaldte pyramideselskaber. Lad mig starte med at fortælle dig lidt om min baggrund. Jeg har mere end 20 års erfaring inden for network marketing. Og da jeg blev præsenteret for network marketing for første gang, var det i forbindelse med mit arbejde som fuldmægtig i told og skat, hvor jeg gennem mere end 27 år hovedsageligt havde arbejdet som momsrevisor. Jeg har kontrolleret mange tusind virksomheders regnskaber, og ved siden af min uddannelse i told og skat, har jeg en bred uddannelse på merkonomniveau inden for regnskab, virksomhedsøkonomi, revision, jura og skatteret. Jeg har altså en bred uddannelse og mere end 20 års erfaring med kontrol af virksomheder. Så hvad er så forskellen på ASN og et pyramideselskab? Lad os starte med at se på lovgivningen omkring pyramidespil. Vi fik i marts 2000 en ny lov, hvor i en paragraf omhandlede pyramidespil. Af bemærkningerne til denne lov fremgik, at man fra regeringens side af ikke ønskede at ramme reelle og lovlige network marketing selskaber. Denne paragraf er nu medtaget i lov om spil af 1. juli 2010. Af paragraf 24 fremgår, at pyramidespil er forbudt. Ved pyramidespil forstås et pyramidsk opbygget arrangement, hvor 1. Deltagelse kræver indsats af penge eller andre økonomiske værdier. 2. Deltagerne stilles mulighed for økonomisk vinding i udsigt. Og 3. En sådan vinding hovedsageligt hidrører for indsats for deltagerne, der efterhånden indtræder i arrangementet. Det vigtigste ord i denne paragraf er ordet og i punkt 2. Dette betyder nemlig, at alle 3 punkter i paragrafen skal være opfyldt, før der er tale om et pyramidespil. Hvilket er helt naturligt, for punkt 1 og 2 omhandler jo i princippet også almindelige virksomheder, hvor der kræves indskud af kapital for at starte, og hvor muligheden for økonomisk vinding er formålet med at starte egen virksomhed. Med andre ord handler pyramidespil udelukkende om penge. Der er hverken reelle produkter eller services involveret. Derfor bør du, når du bliver præsenteret for et network marketing selskab, stille dig selv følgende 3 spørgsmål. 1. Har selskabet reelle produkter? I ASN formidler vi produkter via vores respektive online shops. 2. Har produkterne den rigtige pris? Med andre ord, kan man som almindelig kunde med fordel købe produkter, uden at man skal være registreret hos selskabet som repræsentant. I ASN kan kunderne købe vores produkter til en yderst fornuftig pris i forhold til lignende produkter på markedet. Og 3. Kommer hovedindtægten fra produkterne? I ASN kommer al vores indtægt udelukkende fra køb af produkter i vores respektive online shops. Vi tjener ingen penge på registreringsgebyret på de 450 kroner, det koster at blive registreret som IBO hos ASN. Med andre ord er ASN ikke et pyramidespil, men et lovligt network marketing selskab, der er registreret i Virk CVR-registret og har været det siden 1999, hvor de startede i Danmark. Og ASN har selvfølgelig, så lov kræver det, en statsautoriseret revisor, der hvert år reviderer og underskriver ASN's regnskaber til myndighederne. Når du bliver præsenteret for et network marketing koncept, bør du i første omgang sikre dig, at selskabet, der står bag konceptet, er medlem af Direkte Salgsforening i Danmark. Direkte Salgsforening er en brancheforening inden for direkte salg og network marketing. Det fremgår af deres bestemmelser, som du kan se på disafo.dk, at man som medlem skal overholde ikke bare national lovgivning, det vil sige moms, skat med videre, men til lige nogle etiske regler, der er udfærdiget af foreningen, for at sikre, at kunderne og repræsentanterne bliver behandlet ordentligt. ASN er selvfølgelig medlem af Direkte Salgsforening i Danmark og medlem af Direct Selling Association i alle de øvrige lande, som ASN driver forretning i. Direkte Salgsforeningen har et direkte samarbejde med Forbrugerombudsmanden samt myndighederne i Danmark, hvorfor ASN som medlem har oplysningspligt over for skat. Derfor er der en række regler, ASN skal overholde. Du skal være over 18 år for at blive IBO fra ASN. Du skal være bosiddende i Danmark og have en bankkonto i Danmark for at blive registreret som IBO her i Danmark. Starter du som person, skal du oplyse dit CPR-nummer af hensyn til skat. Starter du som virksomhed, skal du oplyse dit CVR-nummer af hensyn til skat. Og når din indtægt i ASN overstiger 50.000 kroner om året, så skal du momsregistreres. Du kan nu sige, at det er selve den pyramidiske opbygning, der gør ASN til et pyramideselskab. Lad os sammenligne med en almindelig virksomhed, hvor vi har en direktør i toppen, nogle vicedirektører, nogle mellemledere og nederst medarbejderne. Det er en almindelig virksomhed, der er opbygget som en pyramide. Selv skat er opbygget som en pyramide. Har du en enkeltmandsvirksomhed eller er ansat i en virksomhed med få ansatte,
er du blot en del af distributionspyramiden, med en producent øverst, derefter nogle importører, nogle detailbutikker og til sidst kunderne. Sammenligner vi ASN med en almindelig virksomhed, vil du i ASN altid stå i toppen af din egen organisation. Det vil du aldrig komme til en almindelig virksomhed, medmindre du ejer virksomheden eller er ansat som direktør. Forestil dig nu, at du har opbygget en organisation i ASN til og med dit 7. niveau, hvortil vi bliver betalt i første omgang. Du har måske 5 direkte samarbejdspartnere, hvorfor din såkaldte pyramide ikke er helt spids i toppen. Lad os nu sige, at du har en IPO, der hedder Susan, i dit 4. niveau. Da Susan har været langt mere aktiv end dig, har hun også opbygget en langt større organisation i hendes 7 niveauer, end du har. Selvom du tjener penge på hendes 3 første niveauer, tjener hun alligevel flere penge, end du gør, fordi hun har en større organisation, end du har. Med andre ord kan du tjene langt flere penge, end de personer, der står over dig i den såkaldte pyramide i ASN, hvis du blot laver mere, end de gør. Det kan aldrig komme til at ske i en almindelig virksomhed. Du kommer aldrig til at tjene flere penge, end direktøren eller ejeren af virksomheden, du er ansat i, selvom du laver langt mere, end de gør, for de bestemmer din løn. I en almindelig virksomhed hjælper din chef dig ikke med at blive bedre end ham, for så vil du overtage hans job, og han vil blive arbejdsløs. Og skal du forfremmes, kan det kun ske, hvis en over dig bliver fyret, forfremmet, flyttet eller dør. I ASN kan vi alle nå toppositionen senior vice president, hvis vi er villige til at yde den indsats, det kræver. I et job, der bytter du din tid for penge. I ASN har du mulighed for at opbygge en livslang tilbagevendende indtægt, og du bestemmer, hvor stor den indtægt den skal være. Hvilken pyramide vil du nu helst være i? Der er også mange, der søger information på internettet. Og så er spørgsmålet, søger du efter fakta eller blot andres meninger? Hvis du søger andres meninger, kender du så personen, der udtaler sig? Og kender du personens baggrund, uddannelse og erfaring? Og ved du, om de ved, hvad de taler om? Så spørgsmålet er, lytter du til andre for at få faktuel information, eller søger du blot andres meninger og stoler på, hvad de siger, uden at du egentlig kender deres baggrund for at udtale sig, som de gør? Der er personer, der starter i network marketing og i ASN, der forventer at tjene mange penge, blot fordi de har betalt 450 kroner for at blive registreret som repræsentant, og efterfølgende ikke laver noget, for derefter give selskabet skylden for deres manglende succes. Og det er ofte de personer, der giver deres mening til kende på internettet. Enkelte medier har også artikler omkring de forskellige network marketing selskaber liggende på nettet. De skriver, at disse pyramideselskaber sælger produkter og services igennem en pyramide af sælgere, der ikke kan tjene penge. Husk nu, at et pyramideselskab ikke sælger produkter og serviceydelser, men udelukkende tjener penge på, at de personer, der indtræder i systemet, betaler flere tusind kroner for at være med, uden at de får produkter eller andre værdier for pengene. Så hvis selskabet sælger produkter og serviceydelser til kunden til en fornuftig pris, så er der ikke tale om et pyramideselskab, men om et selskab, der benytter network marketing som distributionsform, hvilket dagspressen ikke bryder sig om, da de lever af at sælge reklamer. Og network marketing selskaber, ja, de bruger ingen penge på reklamer. ASN vil hellere betale dig for at udbrede kendskabet til deres produkter, og for at opbygge et netværk af IPOs, der gør det samme, og give dig en andel af den omsætning, du har været med til at skabe for ASN, hvilket efter min personlige mening er den mest rigtige måde at blive betalt på. Dette er overskudsdeling lige efter bogen.